Jeg hedder Tina. Jeg er skolesekretær på 10 Solrød. Og jeg vil lige fortælle lidt om, hvad I kan vælge til næste år. I kan vælge nogle basisfag, eller det vil sige, at I skal have nogle basisfag, dansk, matematik, engelsk og fællestid. Så kan I vælge nogle tilbudsfag, tysk, fransk og fysik. En masse forskellige sjove temafag. Og så har vi også nogle valgfag, hvor der er nogle kreative fag, noget idræt og nogle boglige fag. Men alt det kan I høre meget mere om i videoen, der kommer her lige om lidt. Theis, og jeg har fysik valgfag. I fysik der arbejder vi lige nu med destillation af alkohol, og vi har arbejdet med molekyler og energiformer. Til sommer skal vi op til eksamen, fordi det er et prøvefag, så det skal vi op i en gruppe eksamen. Og det vi laver lige nu, det er, at vi er ved at destillere alkoholen, så vi kan få en højere procent, ved at etanol har en lavere brændværdi, altså den fordamper hurtigere end vand. Så det er det, vi er i gang med lige nu. Hola, bienvenido a Español. Hej, jeg hedder Patrick. Her har vi spansk på begynder, og man behøver ikke kunne det for at kunne være med og deltage. Sí. La página 35. Me quiero las ropas. Okay. Lad os gå ind i 10. B og se, hvad de laver. Ja, det vil vise noget, det er noget omkring klipning, der hedder en lydbog, som I skal lære. Der har vi Jens. Hej Jens. Hej Kim. Det er 10. B. Det er jo medieklassen her på skolen. Og der har vi en modul ekstra om ugen, så vi kan producere noget mere omkring specielt medier i danskundervisningen. Lige nu arbejder vi med kortfilm. Det kunne også være musikvideoer, det kunne være tv-reklamer osv. Reality-tv har vi arbejdet med. Men nu skal vi er i gang med noget analyse af en kortfilm, der hedder Helium, som I skal se nu på YouTube i forskellige grupper. Og så har jeg nogle ting, vi skal diskutere om, specielt omkring dramaturgi og filmiske virkemidler. Jeg hedder Sebastian. Og jeg hedder Mathilde. Og vi har psykologi og filosofi som valgfag. Vi har haft om adfærd. Det har for eksempel noget at gøre med dyrs adfærd og menneskers adfærd. Så har vi haft om frygt. Frygt for de forskellige ting, mennesker, episode. Så har vi haft om sokratiske samtaler. For eksempel som Yahya Hassan, samtaler i interviewer og sådan noget. Og så har vi haft om Freud. Som har noget med det bevidste og før bevidste at gøre. Og alt det har vi haft sammen med verdens bedste lærer, Katarina. Lad os gå ind og se, hvad de laver i tysk. Der har vi Karina. Ja, wir haben Deutsch. Und Deutsch ist sehr Spaß. Guck mal. Jeg hedder Mathias, og jeg har også et tysk hold. De fleste her, der kommer her, de vælger at lære, eller blive ved med tysk efter folkeskolen, så de ikke glemmer det igen. De er bange for, at de glemmer så meget, at tysk i første G bliver alt for kompliceret og alt for vanskeligt. Så der fortsætter det her. Og så er der selvfølgelig også nogen, der synes, at jeg har lidt for dårlig karakter i tysk i 9. klasse. Det vil de gerne gøre lidt bedre. Mens I ser talen, så kunne jeg godt tænke mig, at I prøver at lægge mærke til nogle af de kriterier, som I selv har sat op. Er der nogle af de kriterier her, som I tænker, dem kan vi i hvert fald se i talen? I samfundsfag og historie, der arbejder vi i øjeblikket med mundtlig formidling, og vi har taget udgangspunkt i statsministerens nytårstale. Det var en stor ære og fornøjelse, da jeg sidste år havde besøg af Matadors forfatter, Lise Nørgaard. Som vi lige har set faktisk, blandt andet. Og så har vi også arbejdet med, hvad der gør en nytårstale rigtig god. God aften og godt nytår. Og udover det, så har vi også arbejdet med mange andre ting, f.eks. partier og ideologier. Det vi især fokuserer på her i samfundsfag og historie, det er at se Danmark både indfra og udefra. Jeg hedder Nikolaj, og jeg går her på Science-holdet. Og vi har lavet noget
noget 3D-printning, som har været utrolig sjovt. Og der har vi blandt andet lavet nogle skakbrikker, som vi har herovre, og så har vi lavet en masse andre ting og nogle dyr, for eksempel en fin drage her, og ja, det har været utrolig sjovt. Ja, hej, jeg hedder Emil. Jeg går også på Science-holdet. Jeg har printet mine egne briller og min egen kop. Så har vi også lavet nogle masker. De er også meget sjove. Og det er jo bare nogle af de ting, vi laver på Science-holdet. Yes. CrossFit, det er for dig, som rigtig godt kan lide at få svinget. Lige arbejde med vægte og kropsvægt, og det er bare træne. Jeg hedder Kim Larsen, jeg er lærer på Krea-holdet, og vi har noget digitalt design, vi er i gang med her nu. Det vi er i gang med her, det er, at vi er inde i vores program Corridor at lave noget design, som vi skal bruge til t-shirt-tryk, og eleverne sidder nu og arbejder med det på deres computer. Og hvis I kommer med her, så kan I se, at de rigtig faktisk sidder og laver noget. Og når de har lavet deres design, så skal det sendes ned til vores plotter, som vi har stående herovre bagved. Der bliver det skåret ud på. Så bliver det lagt på nogle t-shirt, og herinde i varmepressen bliver det trykt. Og så kan det være, at det ser sådan ud. Det her, det var nogle elever fra sidste år, der har lavet noget tryk på det her. Og her har vi nogle andre prøvetryk. Men på den måde får man så lavet sig en t-shirt for det. Vi arbejder også med alle mulige andre ting, men det kan jeg fortælle om en anden dag. Jeg hedder Maja, og jeg er lærer på Krea-holdet, og lige nu er vi i gang med at tegne portrættegninger af hinanden, hvor de skal få det til at ligne så godt som muligt. Hej, jeg hedder Nete, og jeg hedder Cecilie. Og vi har begge to læsning. Vi starter ud med at læse i forskellige tempoer. Og så har vi nogle læsningsstrategier, hvor vi læser nogle tekster. Og så lærer vi, hvordan man husker det, man læser bedre, og hvordan man laver komma, og hvilke forventninger man har. Og så føler vi et skridt foran, fordi vi lærer det dobbelt så grundigt. Og vi har valgt det, fordi vi gerne vil sådan forbedre os i faget dansk, og det synes vi er en god mulighed på læsningsholdet. Og vores lærer Mette, og hende er vi rigtig glade for. Hun er altid i godt humør, og hun hjælper os altid. Og hvor mange vi er 13 fra forskellige klasser. Der er plads til alle, og vi er alle forskellige niveauer, men vi har det altid sjovt sammen.